Velkommen i kassen med David Bjerre. Så har vi fat i action-thrilleren Svart Krabbe fra 2022. För första gången på 37 år är hela skärgården istäckt. Från fastlandet hela vägen ut till yttersta havsbandet. Men isen är för tunn för att bära ett fordon och för tjock för att låta båtar tränga igenom. Men man skulle kunna bära en soldat på skridskor. Det är därför ni har hämtats hit. Så. Välkommen till Operation Svart Krabba. Ert uppdrag består nu i att ta två kapslar tvärs över isen. Från Tessenö hit till forskningsbasen på Ödö. I sidled bakom fiendens linjer. Som en krabba i mörkret. Lyckas ni så vinner vi kriget. Ni är fria att lämna armén. Åka vart ni vill. Med omedelbar verkan. Misslyckas ni är allt förlorat. Inte bara för er. Men för oss allihopa. Der er udbrudt krig. Og nej, her snakker vi altså ikke om krigen i den virkelige verden i Ukraine. Vi snakker om en fiktiv krig. Og vi er i et land, der vist nok skal forestille sig at være Sverige, men det bliver aldrig nævnt navnet på landet undervejs her i filmen. En fjende har angrebet det her land, og efter lang tids brutal krig, så er enden ved at være nær. Det her land er forvandlet til en slagmark, forsyningerne er ved at slippe op, og fjenden rykker frem med ustoppelig brutalitet. Og ja, det er simpelthen ved at være slut nu. Der er kun ét håb for det her land. En hemmelig mission. En gruppe udvalgte soldater, og der bruger vi sådan en lille smule air quotes, for nogle af dem ligner nærmest civile. En gruppe udvalgte soldater får til opgave at udføre den her hemmelige mission. Og de skal transportere nogle små kasser, om man så må sige, hen over isen. Flere hundrede sømil over det frosne hav langs kysten på, ja igen, hvad jeg tror er Sverige, bag fjendens linjer. Og det skal altså foregå på skøjter. Og de har få dage, de her soldater, til at bringe de her to små kasser frem til en bestemt militærbase. Og hvis de ikke har held med den her opgave, så er krigen altså snart slut, og så har det her land tabt. Og ja, det går selvfølgelig ikke. Der er altså blevet udvalgt de her 6 soldater til den her mission, og i centrum af missionen, der finder vi kvinden Caroline, og hun er åbenbart blevet udvalgt, fordi hun er den mest talentfulde skøjteløber, man har kunne finde, og igen, hele missionen skal foregå hen over isen på skøjter, så det er selvfølgelig vigtigt at have en, der kan stå på skøjter. Sådan er det. Og derudover så har Caroline altså en ekstra motivation for at udføre den her mission, fordi hendes datter, som hun blev separeret fra i krigens tidlige dage, den her datter er dukket op ved en flygtningelejr, og hun er nu på den base, der er missionens mål. Så ja, det er jo immervæk en motivation for den her kvinde. Så fidusen er simpelthen, at i nattens mulm og mørke, så tager de her soldater altså afsted. Den her lille gruppe af soldater tager afsted over isen. De ved ikke, hvad det er, de skal transportere frem. De ved ikke, hvor hård modstand de vil møde undervejs fra fjenden. De ved ikke, hvor mange af den her gruppe, der vil nå frem i live. Men det eneste, de ved, det er, at den her mission, den skal bare lykkes. Det her, det er sidste håb. Og det er simpelthen den historie, som Svart Krabbe, den følger. Og bare lige for en god ordens skyld, den hedder jo selvfølgelig også filmen her, Black Crab, på Netflix, hvis man ser det. Og også for en god ordens skyld, Svart Krabbe eller Black Crab er kodenavnet for den her hemmelige mission.
Og den her film, Svart Krabba, som den jo altså hedder på originalsproget, der er svensk, og det er en svensk film, der står Svart Krabba på titelskiltet, så det kalder vi den fra nu af. Den her film, Svart Krabba, den er instrueret af Adam Berg. Han har lavet nogle kortfilm undervejs i sin karriere, og noget musikvideoer, Aha, Summer Moved On, og The Cardigans Erase Rewind, for eksempel, er nogle af de musikvideoer, han lavede, men det så ud som om det her, det var hans spillefilmsdebut. Det er jeg ikke helt sikker på, fordi nogle gange så er IMDb ikke helt til at stole på, men lad os sige, det er det. Under omstændigheder, det er ham, Adam Berg, der har instrueret den her film. I hovedrollen som Caroline, der har vi Noemi Rapace, som vi jo naturligvis har haft i kassen adskillige gange, og vi elsker hende. Hun har været med i alt fra den fantastiske What Happened to Monday til en anden Netflix-film, Bright, til Stockholm og alt muligt andet, og så var hun også sådan lige ved at være Oscar-aktuel med den her islandske film Lamb, som jo så ikke blev Oscar-nomineret alligevel, men den er hun også med i for nylig her. Så Noemi Rapace, hende elsker vi, og hun er fantastisk i hovedrollen. Sådan er det. Som militære leder i gruppen her, Løjtnant Nylund, der har vi Jakob Oftebro, og han er jo så nordmand, men han dukker også op i danske ting. Han har jo været med i Oscar-nomineret Christian E. Christiansens Lev Stærkt, for eksempel en dansk film, og han var med i 1864-miniserien, og Skammerens Datter, og Skammerens Datter 2, og vi har vist også haft ham i kassen før en gang, men det glemte jeg lige at skrive ned, hvor det var. Under andre omstændigheder, det er vores militære leder, det er ham her, Nylund. Og så har vi de her assorterede soldater med, der sådan kommer fra forskellige, igen virker mere eller mindre civile, men de kommer fra forskellige kanter af landet, når man har samlet den her mission. Malik møder vi for eksempel, der bliver spillet af Dar Salim, som jo altså ja, er dansk, og vi har haft ham i kassen før i forbindelse med Underverden fra 2017. Og det er meget sjovt, fordi han snakker jo dansk noget af tiden. Og så når han skal kommunikere med nogle af de her folk, der skal forestille at være svenskere, så snakker han det her dansk-svenske, hvor man sådan erstatter nogle af de danske ord med svenske, sådan, dem som er forskellige, sådan, så svenskerne bedre kan forstå det. Det er meget sjovt, at man har sådan nogle detaljer med i sproget. Og derudover så møder vi en gut, der hedder Karimi, som er, igen, der er også, de kommer fra forskellige lande, de her folk, og de har forskellige sådan etniske oprindelser, det er også meget godt, der er sådan en god blanding her. Ham her, Karimi, han bliver spillet af Ardalan Esmaili, muligvis, som har været med i Charmøren fra 2017, og så har vi rent faktisk haft ham i kassen før, fordi han var med på besætningen i Sea Fever fra 2019, som vi også har anmeldt. Han er super cool. Og ja, så er der lidt assorteret folk ved den her, andre folk, som jeg ikke vil gå i for meget detaljer med på den her mission, de her soldater. Det er ikke alle, der holder lige længe. Og derudover så bliver hele missionen sat i gang af Colonel Rat, eller hvad man nu siger, som bliver spillet af David Densig, som... har vi haft ham i kassen før? Det kan jeg ikke engang huske. Under omstændigheder, han er jo dukket op i flere sådan internationale film undervejs, eller projekter. Han var jo rent faktisk med i Tinker Tailor Soldier Spy. Og vi havde ham i kassen i forbindelse med Mus og Mænd, eller hvad den hed, den der Mænd og Mus, eller hvad den hed, den danske film. Han var jo Mikhail Gorbachev i Chernobyl-miniserien, og han har lige været med, David Densig har lige været med i The Ipcress File-miniserien, altså baseret på den gamle roman, som tidligere har været Michael Caine-film. Der har man jo lavet en 6-episode miniserie, der spiller han en russisk agent i den, så det er meget sjovt. Men ja, ellers er der ikke sådan en vanvittig stor rolleliste i den her film, fordi vi er altså mere eller mindre bare på farten med den her lille gruppe soldater. Det meste af tiden her i Svart Krabba. Den her base, det er den næste, der falder. Isen er vores eneste chance. Hvad er det, som hænder? Jeg kan ikke være kvar her. Så du vägrar følge order? Ja, du ved, hvad de gør med desertører? Det spiller ingen roll. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har valgt den her skiten. Hvor vet du? Du är väl en bra soldat och du kan åka skridskor. Du sa själv för 10 minuter sedan att det här är ett självmordsuppdrag, Ed. Jag säger inte att det kommer bli lätt. Det kommer bli ett jävla helvete. Förmodligen det svåraste vi någonsin gjort. Men det finns en chans att vi kan klara det och vi måste klara det. När det här är slut så ska jag hitta min bror. Han är där ute.
Och så ska vi hitta ett TV som funkar och så ska vi se Stanley Cup-finalen. Capitals versus Rangers, bästa hockeyliga som finns. Vad ska du? Det är en lille smule uhygglig att Svart Krabbe den pludselig är så aktuell, för den lander ju alltså på vores skærme her på Netflix midt i krigen i Ukraine. Og det, altså premieren har jo været planlagt i månedsvis, hvis ikke i et halvt år, så det er jo rent tilfældigt, at de lige falder sådan sammen. Men det er sådan lidt spøjs det her med, at man kan sidde og se nyheden det ene øjeblik og se på en ødelagt by og en desperat lokalbefolkning, der kæmper for at holde fast i deres land, og så kan man slå over på den her film, og så kan man se noget lignende det samme. Fordi det er meget uhyggeligt, Så godt den her film har ramt det look af den stil, sådan desperat krig, og uden at det bliver sådan skåret pap, så bare sådan de små detaljer om, hvordan de ser ud. Altså, det er, der er sådan en væg med billeder af savnede folk, og bare sådan lukket af sådan en by, der er ramt af krig og sådan noget. Det er det, man kan sidde og se på nyhederne også i øjeblikket. Det er sådan lidt påfaldende. Men det er også en meget interessant ramme, man har valgt om den her historie i Svart Krabbe. Det her med, at der er krig i det her land. Jamen, hvad for et land er det helt præcist? Som jeg nævnte, der er ingen, der siger Sverige. De snakker om skærgården på et tidspunkt, men det, altså, det behøver jo ikke nødvendigvis at Sverige. Der er svensk klingende stednavne undervejs i filmen, men der er ingen flag i filmen. Altså, der er ingen, hverken svenske eller nogen andre flag, der er ingen sådan genkendelige mærker på uniformerne og sådan noget, og igen, rollelisten består af nordmænd og svensker og dansker og sådan noget, og forskellige etniske oprindelser, så det er sådan, det er sådan meget sjov, udefinerbar situation, vi er havnet i her. Der er heller ingen, der siger navnet på fjenden. Altså, de kalder dem bare fjenden, uden at sige, hvem det er, der er kommet og angrebet det her land, og hvad de vil og sådan noget. Og nogle af de officielle beskrivelser af den her film kalder det for en postapokalyptisk verden. Det passer ikke helt. Og der er også nogen, der bare kalder den for en apokalyptisk verden. Altså, at vi er på vej mod en apokalyptisk verden, og det passer måske lidt bedre. Men pointen er mere, at det er svært at gennemskue, at hvad for en tidsperiode vi er i, hvor vi er helt, altså, skal det forestille at være en lille smule ind i fremtiden, eller skal det være, altså, det kunne lige så godt have været lidt i fortiden, det er sådan set ikke defineret, det er det her tidløse koncept, som filmen kører med, og der er jo igen ikke sådan noget super meget teknologi, fordi vi er i en krisesituation, så folk render ikke rundt med mobiler og sådan noget, men det er svært at vurdere, hvad for en tid vi helt præcis foregår i den her film. Men det giver sådan et meget sjovt fundament, som Svart Krabbe kan bygge videre på, fordi der er den her usikkerhed, der er den her udefinerbarhed, og så bliver der oven i det lagt en gennemgående ubehagelig stemning af tvivl og mistænksomhed, og vi ved ikke rigtig, hvem vi kan stole på, vi ved ikke rigtigt, hvad der sker, hvem er den her fjende, der er på vej, og vi får følelsen af det her samfund, der er på afgrundens rand, og det er slet ikke til at tage fejl af, det er en virkelig tyk stemning i den her film. Og den stemning fortsætter naturligvis, når vi tager afsted på den her hemmelige mission for at det sidste Hail Mary mission, som man nogle gange kalder det. Og så følger vi altså de her soldater, der rejser hen over isen, de her store, kolde, frosne landskaber, hvor der ikke er andet end bare natur. Der er ingen byer, der er ingen noget som helst andet. Og nogle gange så passerer vi sådan resterne af det land, der sådan eksisterede før krigen, med sådan et forladt hus eller bygning eller et eller andet løjse, og nogle gange så kommer vi forbi sådan et halvt sunket fly, der sådan er fanget i isen, eller frosne lig, der ligger, eller sådan noget i stil der, men ellers er det bare det her golde snelandskab og islandskab, om jeg så må sige, og der er ingen lyd
herude i den her natur. Der er ingen liv herude. Der er bare sne og is og kulde. Og pludselig så dukker der alligevel en fjende op fra et eller andet sted. Pludselig kommer der en lyskegle i horisonten, og en helikopter tonser afsted, og stilheden bliver brudt af skud, eller lyden af helikopteren der og sådan noget. Men det er sådan den stemning, som den her film arbejder med, og det er super gennemført. Det er virkelig, ja, igen, stemningen er tyk. Den er til at skære i her i Svart Krabbe. Og så hjælper det naturligvis også, at den her film, den ser så lækker ud, som den gør. Altså, jeg er jo selvfølgelig allerede solgt fra start, når hele filmen den foregår i sne og is og kulde. Jamen, det elsker jeg jo. Og, altså, det her det er et fabelagtigt bidrag til listen over cool, kolde film, om man så må sige. Den kan jeg godt forestille mig, at man skal hives ned fra hylden, om man så må sige, en virtuel hylde midt på sommeren, den her film. Men derudover, så er Svart Krabbe altså også fuld af flotte visuals. Det her ligner en stor film meget af tiden, den her film. Det er ikke sådan en typisk småfittet, skandinavisk skødproduktion, der piller sig selv navnen hele tiden. Altså det er, som vi kender fra de fleste danske film. Det er slet ikke sådan, den føles, den her film. Den er virkelig, virkelig flot. Altså der er den her, som jeg nævnte tidligere, den her krigshærgede storby, som filmen får etableret i starten, og med sådan få udvalgte billeder, der bare sådan virkelig giver et sug i maven, når man ser dem. Det er virkelig, virkelig flot lavet, den her destruktion, der er den her by, og så er der sådan scener, som et angreb på den her base, soldaterne de rejser væk fra, sådan midt om natten, hvor de ser det her orange lys fra sådan ild og eksplosion og sådan noget, lyser hele det her base op om natten, vildt lækkert lavet, og undervejs så har vi også noget som, at soldaterne de kommer forbi et kæmpe skib, sådan en luksusliner, eller hvad fanden det er, eller sådan noget, der er frosset i sneen, og så er der altså en sekvens, der udspiller sig ombord på det her skib, og fidusen er, at skibet er sådan frosset i sådan en lille smule, mens det hælder en lille smule til den ene side, så alle kulisserne er bygget skævt, sådan så, at vi render rundt i den her, alle de her kulisser, der er en lille smule skæve i hele den her sekvens. Altså, det er virkelig flot, virkelig lækkert, virkelig gennemført lavet, og det ser dyrt ud, alt andet lige, det meste af tiden. Og så oven i det, så de alle de her lækre visuals, de er altså indhyldet i et fedt score og fedt soundtrack. Det er krediteret til en gruppe, der hedder Dead People, som jeg ikke kender, men altså, hvis man går på YouTube, så kan man finde hele scoret der. Det er super stemningsfuldt at lytte til. Mega cool. Så, men altså, Svart Krabbe er ikke bare en sej og flot actionfilm. Det er det også, men stor del af tiden, så føles det her også som en regulær krigsfilm. Altså, og det er også derfor, at krigen i Ukraine og sådan nogle af de her ting, de påvirker en, når man ser filmen, fordi altså, det føles som krigsfilm. Mange af de temaer og de emner, som quote-unquote rigtige krigsfilm kaster sig ud i, de dukker også op her i den her film. Altså, det er alle de her idéer om, hvad slås vi for, og hvor meget af vores menneskelighed skal vi opgive for at overleve krigen og for at kunne være mennesker igen på den anden side af krigen, og hvor meget skal vi så holde op med at være mennesker nu for at kunne nå til det punkt. Altså alle de her temaer, som man kender fra krigsfilm, de er til stede i Svart Krabbe. Og så kom jeg også ofte til at tænke på Apocalypse Now, da jeg så den her film, og det mener jeg absolut på en positiv måde. Fordi vi har den her lille gruppe af soldater, der sådan må trænge ind i fjendeland, og de er midt i den her krig, de ikke helt forstår, og mod en fjende, de ikke helt kan se eller kender, og på sådan en halvdårlig defineret mission, som de ikke helt ved, om de kan stole på. Well, det er også Apocalypse Now et eller andet sted. Og på et eller andet tidspunkt i den her film, så finder vi altså ud af, hvad det egentlig er for en mission, de er ude på, hvad det egentlig er, der foregår. Og så tager historien lige et ekstra lille skarp sving, og der bliver tilføjet et ekstra lag i filmen, der sådan får os til at tage hele situationen op til genovervejelse, og gøre det hele endnu mere grumt og mørkt, og så leder os til en virkelig grum og mørk finale også i filmen. Og det, altså, hvor, der er det virkelig her, hvor den her film, den føles som en krigsfilm, med sådan, ja, en rigtig dyster krigsfilm på, igen, men på en god måde, hvis man har lyst til at se den slags, naturligvis. Det er jo selvfølgelig fair nok, hvis man ikke har det lige i øjeblikket, så må man jo lade filmen ligge lidt og vende tilbage til den senere.
Ej, jeg må indrømme, jeg var virkelig imponeret over Svartkrabber. Jeg var faktisk totalt på fra start til slut. Jeg havde håbet, den var cool, og den viste sig at være endnu bedre, end jeg havde håbet på. Den stemning er cool, looket er cool. Altså det, igen, det her, det ligner en rigtig big budget actionfilm. Og ja, så er det jo altså endnu en super fed film med Naomi Rapace i hovedrollen, der bare giver den hele armen. Altså en fantastisk, intens præstation, som hun ofte leverer. Altså det er jo, hun er bare fantastisk. Og det er jo ikke fordi den her svart krabbe, at den gør sådan noget, der er sådan vanvittigt nyt eller revolutionerende. Men det den gør, det gør den altså med en imponerende effektivitet. Som jeg allerede har nævnt, der er masser af sne og is og kulde i filmen, og det er fantastisk, og hele plottet drejer sig jo om en hemmelig mission. Det er også noget, jeg elsker at se, og der er helikopter i filmen, og der er Naomi Rapace i filmen. Jamen altså, hvad mere kan man ønske sig fra en film? Det vil jeg gerne spørge om. Okay, det der skulle få Svart Krabbe til at blive endnu bedre, det eneste, der nærmest kunne forbedre den, det tror jeg faktisk vil være, hvis det også var en julefilm. Ah, okay, det behøver måske ikke være. Men hvis det var det, så ville den være endnu bedre. Men som det er nu, der er Svart Krabbe altså rimelig damn fantastisk. Jeg må indrømme, jeg nød virkelig denne her film, selvom det er en ret grum oplevelse. Svart Krabbe kan streames på Netflix. Der er naturligvis ikke noget information om fysiske skiver, men lad os holde øje med tyskerne. Det kunne jo være, at de var seje at sende den ud. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder for filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.